wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you. You say it's true. And ape like me can learn to be human too. Nej, så kommer han flyve. Nej, så kommer han flyve. Ej, det er for skrækket. Ej. Så altså ikke at filme, mens jeg lige sidder og læser Twilight. Altså, hvad er det for noget? Nå, jeg synes altså, ham der Edward Cullen er faktisk ret lækker. Men Heath Ledger er faktisk også ret lækker. Hvis man nu kunne kysse en af dem, hvem skulle man så kysse? Måske kunne man kysse begge to. Altså, det er ret sejt at være sådan en vampyr, faktisk. Fordi så kan man flyve, og man kan ikke dø. Men man kan selvfølgelig heller ikke se sig selv i spejlet. Det er måske en meget god ting, eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Edward Cullen, han er bare så lækker. Heath Ledger faktisk også. Kan jeg vide, hvad man skulle kysse først? Hej, jeg hedder Sarah. Nej, det er mig. Nej, det er mig. Nej, det er mig. Det er mig, der hedder Sarah. Nej, det er mig. Nej, det er mig. Nej, det er mig. Nej, mig. Mig. Det er mig. Ja, mig. Det er mig. Du er altså nok, det er mig. Nej, det er altså mig, der Sarah. Det er altså bare dejligt. Det er jo så mig, der har faktisk lært Sarah det der med neglelak og farver. Og det er så min nye elev, der sidder her og får lov til at putte det på min tand. Hun er ved at lave en Duffy coat, og så kommer der noget overcoat på, som faktisk er noget, Sarah hun bruger rigtig meget. Overcoats og cotton coats har jeg hørt, hun også er begyndt på, og det er faktisk rigtig, rigtig svært. Så nu vil vi lave det i forskellige farver, hvis I kigger. Sarah hun laver også forskellige farver. Ej, seriøst. Ej, der er lige værd. Altså, jeg skriver til mine veninder, der er lige værd. Jeg sagde, der er lige værd, altså. Går du væk? Jeg gider altså ikke. Nej. Så går jeg altså lige på Facebook. Helt ærligt, ikke? Jeg sidder altså lige og laver smykker. Jeg har været på sådan en kursus hos Sarah, og hun er altså bare enormt dygtig til at lave øreringe. Og så vil jeg gerne sådan videreudvikle konceptet, fordi jeg tror, det kunne være rigtig godt. Jeg tror ikke engang, hun bliver sur over det, altså. Og så vil jeg gerne sige, altså Sarah, jeg er virkelig din store fan, ikke? Tillykke med konfirmationen, og jeg glæder mig helt vildt til, at vi lærer hinanden rigtig godt. Og skal være veninder, ikke? Og så kan vi snakke om smykker og sådan noget. Og så vil jeg også gerne være ven med dig på Facebook, fordi jeg har set, at du er meget aktiv på Facebook. Og så kan du måske fortælle mig, hvad du synes om mine smykker. Om man godt kan have dem siden her. Det er måske godt. Okay. Ej, okay, nu gider jeg ikke mere. Ja. Ved jeg godt, det er Sarah, der siger, hun kunne lide det med bold. Det er faktisk noget, jeg har lært, ikke? Og jeg synes, det er helt nice, når hun går rundt og gør det også selv. Fordi så skal det bare være, når man er veninder. Og jeg synes også, det er rigtig nice, når hun skal konfirmeres. Men altså, jeg synes, det er rigtig sejt, når hun skal konfirmeres. Og jeg håber stadig, hun vil være veninde med mig. Ja. Nej. Jo. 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 Nej. Jo.
Ej, der tog jeg bare vist det på det. Nå. Jeg har jo lært at spise chokolade og Sarah. Og jeg kan, det smager så godt. Første gang, det kan godt sætte sig lidt i håret. Så. Vidste I, at chokolade blev opfundet i 1784 af Chewbacca chokolademand? Det har jeg lige skrevet en opgave om. I hvert fald så vil jeg gerne sige, Sarah, at jeg håber, der er rigtig meget chokolade til din konfektion. Fordi nu kan man aldrig få nok af. Og du er bare rigtig chokolade lækker. Og jeg glæder mig til, vi skal spise noget chokolade sammen. Nej da, Sarah. Det er mig. Det er mig. Det er mig. Det er mig. Say da ba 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 da doodle da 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 da.